3, 2, 1, nu. It's only love. Godmorgen, Niels. Gamle læser. Lille lur. Altså, lille lur, mand. Vi har bare holdt ude i sådan en halv time eller sådan noget. Det er sgu da lang tid siden, jeg har set dig, mand. Lige over. Nej, jeg gik jo i seng. Hør du ikke efter? Gik du i søvn? Jeg gik i seng. Gik i seng? Med vilje i seng. Ja, jeg faldt ikke i søvn. Du var træt af at vente på os, eller? Ja, lidt. Altså, du kan ikke sige, at du skulle vente på mig. Nej, det var fint. Jeg blev bare sådan sygt træt på et tidspunkt. Nå, skal vi afsted? Vi andre har lavet pakket vinen. Ja. Nå. Skal du have noget med? Så er der noget, der stadigvæk er ved det gamle. Kom over. Skal vi afsted? Så vi kan nå at få noget ud af det. Ja, jeg skal lige bare tage mig selv først. Jeg kan jo gøre i bilen. Ja, det var godt det her. Jeg har faktisk sovet lige den nat. Okay, kan du tage dine ben lidt, eller hvad hedder det, sætte lidt længere frem? Nej, ikke for min skyld. Jamen, det er vigtigt. Jeg skulle til at sige... Selvfølgelig, siger man. Ja. Jeg sagde bare ikke Altså, lige på, at du ikke filmer. Se, det er sjovt, det gør. Det siger alle. Så bare ud. Altså, jeg så bare. Du drikker heller ikke noget. Hvad du drikker ikke? En Pepsi. Pæn, Mads. Siden alle pistolerne eller noget. Okay, se her. Ja, men kan ikke liggende, hvis nø. Så forstår jeg ikke, hvordan det Går du ud, når der er lavvand? Jo. Ja, hvis vi... Vi kan sgu da grille herude. Fed ko. Hold nu kæft, mand. Godt, du finder højtalerne frem der. Ja, nu er det bare for at få lortet til at stille. Right. Yes, sir. Nope.
Han skal ikke hoppe ud i vandet først nu. Du skal bare lande den. Det var den, ja. Der har jeg fuck for syg. Kom nu lidt. Det er lige der. Han sagde, han... Det gør det ikke. Det Jeg kunne fandme. Den er 2,5 til ryggen. Vist? Ja. shit. I så I det? Rekord, mand. Hold da kæft. Ja. Wow, 6 store point. Det så faktisk godt ud. It was at this moment that he knew. He fucked up. Altså som barn, der hoppede jeg meget seng. Jeg tror bare, jeg stopper. Jeg gav mig selv en lige på kassen. Lige spørgsmål. Så prøver vi med dem her. Jeg kan godt lide den måde, du lander på. Den ene fjeder der ligner virkelig en, der har det godt. Der er så en der, en der, en der. Det mest Wake up, break down, bro. Så siger vi tak til Tobias. Du kan bare stille over køen igen. Så kan jeg lave stående double front. Du kan, så kan jeg lige vise bagefter, hvordan det skulle have set ud. Kan man dog. Tak. Det var en. Okay. Jeg troede, det var 2. Men du laver stående godt foran, eller Er hvad? vi klar? Det er faktisk ret frækt, det der. Ja, du landte den ikke. Hvis du holder videre rundt. Vi skal huske at strække ledene rigtig godt ud, når vi har sprunget, så vi skal lige op og sådan rigtig flot ned og strække helt ud, og så op igen. Det er godt, du ikke har kortere shorts på. Jeg har faktisk heller ikke underbukser på. Nej. Han filmede mig, Mikkel, så... Ja, det gør jeg faktisk. Nej, det er ikke engang løgn. Det gør jeg faktisk. Jeg filmede, fordi jeg skulle tage vise hans yogaøvelser. Det der, det er vildt. Ja, det er faktisk rigtig vildt, det der. Du må lige lave part 2. Hov, jeg har slet ikke tændt den. Okay, ja, det er sjovt. Lad du bare stående deroppe, ikke? Der var hop. Stående. Wow. Almost planted it. Hvor i vandet. 1 ud af 10. Her er lægge på det grønne soltag. Du vil have jakke med. Vi får trådet det hurtigt. Du Prøv at hoppe på hovedet. Ja. Nej, du kan sgu da bare tage mine ben og dreje mig rundt. Du prøver, hvis du står på hovedet, så stempler vi dig. Nej, han tager mine ben, og så drejer han mig rundt, så laver vi spinjitjo. Lidt. Ja! Det er mere end upstanding 69'er. Han er godt ud. Spinjitjo. Jeg tænker, Udover udspring. jeg tænker bare, du kan vise, hvad du kan ned fra 3 meter lidt. What? Ej, hvordan gør du det? Er du med? Tror du, man kan lave noget over på den mur der? Kan vi sagtens. Nej, der er sten under bagved. Så er det jo godt, der er noget, der hedder sko. Mikkel Hansen, kan man godt. Ja, går vi sgu lige. Eller, ikke lige på den her side. Nej, okay. Ej, øv. Ja, det er lidt ace. Det gør bakken. Ja, men ja. Altså, ja. Altså, ja, det er det. Lav Carlsberg her. Godt overveje det, men den mur her, den går bare opad. Jepper. Ebber, han kan stadig. Han kan sgu stadig. Han kan sgu stadig. Det er sådan, vi kan lave lidt med den. Ja. Så kan jeg lave 10 yard til Makako fuld. Ja. Ebber. Nice. Kan jeg stadig ham den gamle? Ja.
streg. Hvorhenne? Ned ad marken. Så gør det. Hvad skal du gøre? Det var i konkurrence. Vil I lave det længste baglænder, eller? Det længste til at starte med. Det længste at starte med, og så efter så prøver I at finde ud af, hvem der kan slå rekorden i. Ja, vi kan så gør det her, der er meget sejt, hvis du skal backflip. Det er rigtigt. Så gør det fra kanten der er lidt sejt og... Bare gør det her. Vi ser, hvordan du selv ser ud med en flotte trøje. Det kan bare lige fjerne. Klar til kamp i dag. Regner med, vi går ind, og så sparker vi Bayern af gulvet, og tænker, vi vinder 3-1 første halvleg. Bayern kommer lidt dårligt fra start. Måske kommer der også et rødt kort til Bayern i løbet af kampen. Ja, det er godt. Alt i alt kæmpe tilfreds. Deroppe fra. Tak skal du have. Stående eller med skridt? Stående. Der. Er du klar? Ja. Det var faktisk slået den der. 8 cm. Det lyder meget sjovt, da han landede. Altså kom lige og kig, Mikkel. Ja, jeg tror, jeg er blind, eller hvad? Ja, jeg landede der. Ja, jeg tror, jeg står det samme der. Ja, altså mit fod lander der, og den anden. Jeg lander Du skal tælle for den første fod. Ja, så vi lander præcis samme sted. Okay. Så det kan lave det til en sideflip. Okay, kom. Stående, eller? Stående. Den vil jeg gerne være med på så. Så, der. Stående. Selvom jeg ved ikke, om det hjælper. Ah, fuck det. Ja, du lander der. Så tag lige den anden sko og sæt dig. Der. Var det ikke længere op? Nej, det var sådan lige her. Tror du, jeg kan komme længere end dig? Jamen se. Er det med skridt, eller er det med Nej, det er bare Nej, det er sådan, at du står her, så må du godt. Ah, okay. gå ind i den. Okay. Ja. Men det er svært. Ja, han gik derovre ind, må man sige. Ja. Jeg tror fandme ikke, at han lander oven i en eller anden gren eller sådan noget. Bare vær sikker på at lande bedre, i stedet for at lande længere væk. Er det hertil med foden? Ja. Er I klar? Lidt på. Det var ikke dårligt, det var sgu da udmærket. Det var lige her. Ja, lige præcis. Det var her omkring, var det ikke det? Jo, Skal vi prøve med frontflip? det kan vi godt, men så gør vi det fandme i løb. Skal jeg bare starte sig? Men Ja, så, ja, du starter bare med frontflip så. jeg tager lige den her for at se skyld, fordi jeg er ret sikker på, at jeg ikke lander på benene. Det er jo ikke ligesom jeg skinner jo. Nej, det... Skal man helst lande, ikke også? Stående. Ja, altså, helst lande, ja, men du må godt putte arme i og sådan noget. Mads, Ja. stående. Stående. Ja, åbenbart. Ja, stående, ja. Stående, ja. Fuck. Altså, der kommer vi ikke særlig langt. Nej, Det er simpelthen helt her. der er jo. Skal jeg sætte en sko der? Ja, det kan du godt. Ellers så hvis, medmindre vi godt kan se det, må jeg se? Nej, det kan vi godt se. Kan vi godt det? Der er jo andre. Okay. Jeg magter ikke egentlig. Var det ikke det? Jeg tror, min var... Nej, din er der. Ja, min er her. Ja, min er her, ja. Ja. Nu trækker vi lige benene godt ud her. Det får du også brug for. Ham med skoene. Sige, jeg skal længere end det. Er vi klar? Ja. Men altså, du kom da længst, tror jeg. Og du gjorde der med sko på. Ja, jeg landede her. Vi sagde ikke, hvad jeg skulle lande. Jamen, det er Siger lidt sig selv, tænker jeg. Nej. Jeg skulle lidt ekstra point. Også det. Men så lad os lave en tricking-konkurrence. Skal jeg gå tættere på, så? Det bestemmer sig selv. Okay, det kan man Det der kunne jeg også godt gøre. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Hepper. Har du lært at stå på benene først, måske? Lad dig med. Ja. Jamen, så fyrer du skal ikke tage af mig. Altså, vil du gerne sparke sig ned? Hvad siger du? Vil du gerne sparke sig ned? Siger du? Skal vi lade sidde? Ja, du kører, jeg kører efter. Ja. Ja. Så skal jeg vel også være med. Jeg laver lige sådan et skud heroppe fra, så man kan se, hvor bittesmå I er. Ja. Wow, det her det er virkelig godt skud. Jamen, så bare vent, det bliver bedre. Wow. Ja, ja. Jeg fik også god højde på derovre. Ja. Jo, det er jo. Jamen, hvad vil du lave? Du skulle da blive balletdanser. Fuck, mand! Du gjorde det kraftedeme! Der var bro bare lige skudt fuld, mand. Den er altså ikke. Okay. Det skal være forsøg. Jeg er da respekt til Sand, altså. Sæt op til. Ja, sådan der. Ja!
Skal vi se, om jeg kan den? Kom nu. Godt. Okay. You can touch. Holy motherfucker shit. Er du klar på, hvor meget tiltro jeg lige havde til dig der? Fuck, den var egentlig clean, den der. Det kan I godt, Anders. Ej. Og cut! Jeg tror, jeg skulle lige med en pornovideo. Bare lige ned. Kan du så det? Hvis du løfter ham, så løfter mig, og så går vi sådan en trækkerspil. Okay. Trækker? Det er der fandme penge i. Er du klar? Det gør vi. Ja, ja. Kom. Kører I videre? Ja, det gør. Og så lige stille sig op på hovedet med en fod og stå. Ja, og taekwondo. rolig nu. Jeg tror godt, du kan holde det. Jeg tror bare ikke mit. Et stort Det var sgu da dig, der lærte mig det. Kan du ikke engang huske det? Tak. Ja, ja. Det var sgu da dig, der lærte mig at snakke lidt. Mange tak. Ikke tak. Kort for mange tak. Ej, det betyder faktisk bare tak. Nej. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg holder det bare. Jeg holder dig, det er bare fordi, det er mega godt. 2, 1, nu. Fuck, jeg tror faktisk ikke, at jeg så højt op. Lige få igen. 2, 1. Prøv lige at gøre i gang, Mikkel. 3, 2, 1. Jeg ved sgu da ikke, hvordan fuck. Du skal ligesom bruge din vægt til at fyre mig op. Jamen, jeg ved ikke, hvor du helst Det er dig, vi kan gøre begge to på samme tid med Mikkel. Nå ja, så går jeg rundt i dobbelt. Nå, ja, ja. Jeg var bare stående der. Nej, kom. hvordan er Vi det- fyrer hvordan er op det i gang? sammen. Kom, Mikkel. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det sådan her. Jo, vi gør det så. Og så spart 3, 2, 1. Fucking Jeg kan ikke andet end blive mere stolt af dig. Det kan jeg sgu ikke være. Far, mor, brødre, lillebror. Så jeg har født så mange trælse børn. Et godt barn og 2 trælse. Og det ene af dem er ældre. Ja, det er det. Du er adopteret, det er der, det går galt. Jeg må lige se nu, som siger. Det er også derfor, jeg har de gode gener. Første forsøg på en skudfuld har aldrig prøvet det før. Welcome to Jackass. Er du klar? Ui! Det var faktisk god, den der. Crazy.